til det, hvis I ikke allerede vidste, og her i dag er jeg her til jer med en ny video. I dag der skal jeg lave en julegave-guide under 200 kroner video, for jeg ved selv, hvor svært det kan være både at finde gaver at give, og finde sådan gaver at ønske sig under 200 kroner, hvis det giver nogen mening. Så lad os egentlig bare komme i gang. Så det første jeg har fundet, det er den her make-up taske fra Day. Jeg har fundet den inde på Banes hjemmeside, hvor den står til 149 kroner, hvilket jeg synes er en så fin pris. Det er en rigtig pæn make-up taske. Den har de her rigtig pæne grønlige, beige, hvide og de her grålige farver, som jeg synes passer rigtig godt sammen. Jeg føler, at alle piger bare på et eller andet tidspunkt har brug for en make-up taske, og jeg synes, at det er en rigtig pæn en, og det er sådan en pæn taske, som jeg godt vil kunne finde på at give til en ven. Det næste, man kan både ønske sig at give, det er abonnementer. Det er det selvfølgelig forskelligt på, hvor man giver det til, og hvor meget man giver. Men man kan fx give til Spotify Premium, Netflix, Viaplay, Vi Unge, Alt for Damerne, alle de her magasiner og websites og sådan noget. Det er selvfølgelig forskelligt, hvor meget det koster. Netflix koster 89 kroner om måneden, så der kan man give eventuelt 2 måneder. Spotify Premium, der kan man give 2 måneder. Det går alt efter, hvad ens budget er, og hvad man giver til. Jeg vil selv elske at få sådan noget. Jeg er seriøst 100%, jeg vil elske at få sådan noget. Det er virkelig bare sådan en ting, man kan bruge det i længere tid, og ja, jeg elsker sådan noget. Derefter har jeg fundet noget make-up under 200 kroner, som jeg vil personligt elske at få, og som jeg ved, at jeg kender et par stykker, som også vil elske at få. Så det første, jeg har fundet, det er en Morphe palette. Jeg har fundet den inden for Beauty Bay, hvor jeg har valgt den her 35W. Den står til 194,30 kroner, hvilket jeg synes er en freaking god pris for 35 forskellige eyeshadow farver. Beauty Bay, de har også nogle andre Morphe paletter. Jeg har lige valgt den her, det ved jeg ikke hvorfor. Den har jeg bare lige valgt. Jeg vil lige sige, at jeg har hørt, at jeg skulle have ret lang leveringstid. Men hvis den ikke når at komme frem, vil man altså kunne lave en lille note og sige, at den her er på vej til, at den kommer snart. Men det er sådan en ting, som jeg virkelig vil elske at få. Om jeg ved, at der er rigtig mange, som også vil elske at lige få. Så ja. Det næste jeg har, det er NYX Contour Palette. Jeg er ret sikker på, at den står til 200 kroner. Det var den i hvert fald sidste gang, jeg var inde og tjekke. Der er 8 farver i, og for det til 200 kroner, det er en helt fin pris. Jeg ved, at contour paletter tit kan være lidt mere på den dyre side, så jeg synes, det er en rigtig fin pris for 8 forskellige contour farver. Og det er i hvert fald en ting, som jeg kender ret mange, der gerne vil have. Den er out of stock. Nej. Nej! Okay, jeg havde så lige fundet nogle ting, som lige nu er udsolgt. Jeg har lige fundet nogle nye ting, som også er skide pæne. Men det næste under 200 kroner, det er nattøj. Jeg elsker selv nattøj. Jeg kender så mange, der elsker nattøj. Og jeg har specifikt fundet noget nattøj for Boohoo, fordi jeg swear by Boohoos nattøj. Like, det er mit yndlingssted at shoppe nattøj. 100p. For det første har Boohoo altid udsalg. Lige nu har de 50%. De har altid udsalg. Du kan ikke finde Boohoo i et tidspunkt, de ikke har udsalg. Så Boohoo er et skudsikkert sted. Og nattøjet er så perfekt. For jeg havde fundet 2, nu kunne jeg ikke rigtig vælge mig, så nu har jeg lige fundet 4. Men den første er egentlig... Nej, jeg tager sgu lige en fra, jeg kan ikke vise så mange. Så den første jeg har fundet, det er en, som jeg selv har en lignende. Det er ikke på Boohoo, men jeg har en, der minder rigtig meget om. Og det er den her satin sorte nattøjsæt. Den koster 185 for både toppen og bukserne, men den er på 50%, koster den med 92,5 kroner, hvilket jeg synes er en så god pris for både top og bukser. Jeg vil 100% anbefale det. Der kommer ikke 12 for Boohoo, jeg elsker Boohoo. Så jeg skulle tjekke sådan et tøj ud. Jeg tror så godt, I vil finde noget, I kan lide. De har lige nu så fedt julenattøj, og så har de rigtig meget sådan silke nattøj, hvilket jeg synes er så cute. Det næste jeg har fundet, det er i samme stil. Det er bare med de der blomster, og så kommer den ud. Jeg havde den originalt, hvor det var shorts i stedet for lange bukser, men det går sgu nok. Jeg synes, at den her er så pisse fed. Jeg synes, den er så sød. Jeg elsker den så højt. Den koster 210, lige over de 200, men den er halv på 50%, så koster den jo kun 105. Igen, så fed pris for både netbukser og nettrøje.
Og den sidste inden for Boohoo, der kommer ikke ind i samme stil, hvis I kunne have allerede opdaget det. Elsker den her silkestil. Og det er sådan en lang trøje eller en kjole. Jeg vil kalde den en kjole, men det går jo an på, hvad fanden størrelse og sådan noget, du tager den i. Der har de den både i sort, i en lyseblå og en lyse pink. Jeg elsker en lyse pink, jeg elsker pink i det hele taget. Det er lige mig, jeg kunne forestille mig selv at købe den, så hvis der er nogen af mine venner, der så med mig, please køb den til mig. Det koster 175 igen på halv pris. Skide fed. Men helt klart, jeg vil anbefale jer at gå ind på Boohoo. Selv hvis ikke er noget tøj, så har de sgu nogle fede gaveidéer af både at ønske og give til nogle rigtig gode priser. Det næste jeg har, det er bøger, og jeg har specifikt valgt YouTuberbøger, da jeg ved, at rigtig mange af jer derude, der er rigtig interesseret i sådan noget. Størstedelen af YouTuberbøger, hvis ikke næsten alle, koster, altså i hvert fald danske, koster under de 200. Jeg kan se en på Bog.d's hjemmeside, Astrid Olsens bog faktisk er på halv pris, så den koster kun 100. Hvis I vil have den, ellers er der jo Hot Beauty Stuff, den koster også de 200. Der er så mange fede YouTuberbøger lige for tiden. Rigtig mange YouTubere har lige nogle fede bøger, og de koster ikke særlig meget. Og det vil være en stensikker gave at kunne give til nogen, der elsker YouTube. Det næste jeg har fundet, det er det her tørklæde til 100 kroner. Jeg var selv inde i Zara med 2 piger, og der prøvede vi det, og jeg synes det var så skide fedt. Jeg vil sige, det er rigtig langt. Det er der rigtig mange, der rigtig godt kan lide. Jeg vil sige, det er måske lige tanden for langt til, hvad jeg kan godt lide. Jeg kan godt lide sådan lidt mindre, I guess. Det er et så dejligt kvalitetstørklæde til kun 100 kroner, jeg synes, det var helt vildt. Og det kan jeg sgu anbefale, det tørklæde, det må jeg sige. Det sidste jeg har fundet, det er ansigtsmasker. Og jeg har først valgt nogle ansigtsmasker fra Origins. Jeg kan lige se, at de er på tilbud inde i magasinet fra 195 til 165. Eller 166 mener jeg, undskyld. Origins har så mange forskellige ansigtsmasker, og I kan totalt gå ind på magasinet og se, hvilken hudtype I har, hvilke masker der passer til din hudtype, eller hvilken maske der vil passe til, hvilken person du så vil give den til hudtype. De har så mange forskellige. De har nogle overnight masks, der er sådan fugter huden. De har også black masks, og de har så mange skide gode forskellige ansigtsmasker, som er rigtig gode, og helt klart nogle jeg vil kunne anbefale at smide de 156 eller 195 kroner efter. Så besluttede jeg også at vælge en lidt anderledes ting, for mens de andre ting jeg har valgt er tæt på 200 kroners kategorien, har jeg valgt en ting, der lige nu er sat på udsalg fra 35 kroner til 28 kroner. Og det er den her ansigts cleaning mask fra Mizon. Den her valgte jeg, fordi jeg tænkte, at der er rigtig mange af jer, som jeg ved, laver sådan nogle her kind of kurveagerer, hvor de giver små ting. Det har jeg selv gjort før. Jeg elsker at give sådan noget. Det er, hvor man kan give for eksempel sådan te, make-up buster. Og der synes jeg, sådan en ansigtsmaske vil være en pissefed ting lige at adde derned. Så den har jeg valgt. Der vil I jo kunne købe for eksempel 1, 2, eller hvis vi kan flere, kan I købe. Er jo perfekt, hvis jeres budget er en lille smule mindre, så vil jeg sige, at sådan en ting vil være en rigtig fed ting at kunne give. Det var for den her video, jeg håber, at I kunne lide den, og hvis I gør, så please give me a big thumbs up. Og I må meget gerne efterlade julevideo-idéer nedunder, da jeg jo poster hver eneste dag i december. Så vil jeg ret gerne bruge den her mulighed til at poste videoer, som I rent faktisk gerne vil se. Så gerne please post videoer der nedunder, fordi så vil jeg rigtig gerne lave dem, eller se, om jeg har mulighed for at lave dem. I ved, ja, whatever. Men så vil jeg bare have en god dag, indtil sidste gang. Peace out.